Vi står nu ude foran den første nomineredes hus, så lad os gå ind og se, om han er hjemme. Kom med. Er der en ringklokke? Nå, vi banker på. Hej. Hej. Er Thomas Balle hjemme? Nej. Det er han ikke. Er du hans mor? Ja. Det er fordi, han er blevet nomineret til at være den flotteste dreng på skolen. Er du stolt af? Jeg er i hvert fald enig. Er du enig? Ja. Hvad, ved du, hvor han er henne lige nu? Jeg er til fodbold. Han er til fodboldtræning. Thomas Balle var desværre ikke hjemme, men vi følger op på det. Lige herinde ser vi Thomas Balle i gang med sin træning. Så lad os lige prøve at se, om vi kan få et skud af ham. Det er Thomas Balle, der dribler op nu. Han løber ud til siden, og Thomas Balle afslutter. Han brænder. Kom igen, Thomas. Så blev det mørkt, og vi er nu kommet ud til vores anden nominerede dreng. Og han bor altså lige herinde, så lad os gå ind og se, hvordan det sker i morgen. Tillykke, Christian. Jo tak, mange tak. Hvad har jeg vundet? Du er blevet nomineret til Årets Skinke på Marselisborg. Hvordan har du det lige nu? Det er jeg overvældet. Er nogen, du gerne vil takke? Jamen, jeg vil gerne takke gutterne. Gutterne? For altid at være der for mig. Har du ikke smag? Jo. Spændende, man åbner. Tillykke! Med? Det er dig, Thomas Balle, ikke? Jo, det er det. Du er blevet nomineret til Skinken på Marselisborg Gymnasium. Hvordan har du det lige nu? Jeg er sgu meget glad. Det lyder da godt. Er der nogen, du gerne vil takke? Nogle familie eller nogle venner eller noget? Jeg vil gerne takke kannerne. De ved selv, hvem de er. Og jeg synes bare, de skal... Når de ser det her, så synes jeg bare, de skal rejse op. Og bare klappe. Det lyder fandme som en god idé. Er din mor hjemme? Ja. Er hun det? Ja, hun er hjemme. Hvor fanden er min telefon? Vi er nu ankommet til Sol og Vind, hvor vores tredje nominerede han bor. Så jeg synes lige, vi skal gå ind og se, om han er hjemme. Det er lige hernede. Det er altså nu, vi går ind og overrasker Mathias med den glædelige nyhed, at han er nomineret til at være årets skinke. Kom med. Hvor fanden er han henne? Hvor er han henne? Hvor er han henne? Hvor er han henne? Mathias, du er nomineret til at være den lækreste første gear på Marselisborg Gymnasium. Ja. Giv ham lige en hånd, giv ham lige en hånd. Har du nogen kommentar til at være nomineret til Skinken? Ja, tusind tak, vil jeg bare sige. Er det fedt? Ja, det er vel dejligt nok at vide. Er det familie, du sidder og spiser med? Ja, det er min far her. Det er din far. Hvad er du stolt af din søn? Ja, det må jeg sige, men jeg synes også, han er lækker. Det. Ja, han er en flot dreng, det kan vi godt blive enige om. Lige herinde ved siden af, der bor Karoline, vores første nominerede pige. Og jeg synes lige, vi skal gå ind og se, om hun er hjemme. Kom med. Den er god nok. Det er her. De er lige inde i vinduet, kan vi se. Nu går vi ind og ser, om hun er hjemme. Jeg håber, der er nogen, der åbner. Hej, er du Karoline? Nej, det er jeg ikke. Er Karoline hjemme? Ja, det er. Må vi snakke med Karoline? Jeg prøver lige at få fat i hende. Tusind tak. Lige et øjeblik. Tak. Karoline er hjemme.
Tillykke, Karoline! Med hvad? Du er blevet nomineret til Laksen på Marseillesborg. Ej, hvad er det? Det er den lækreste pige blandt førstegærende. Hvordan har du det? Det har jeg det lidt underligt med. Det havde jeg ikke lige regnet med. Og hvad siger mor derinde? Er du stolt? Selvfølgelig er jeg da stolt. Super fedt. Flot. Nummer. Nummer. Yes. Vi er nu kommet til vores anden nominering til Laksemorgensamling her, og vi skal gå ind og se, om hun er hjemme, så lad os gå ind og kigge på det. Kom med, det er lige herinde. Der er ikke nogen ringeklokke. Vi banker på. Hej, er du Ida? Nej, Er Ida hjemme? lige et øjeblik. Tak for det. Hej Ida. Tillykke. Du er blevet nomineret. Hvordan har du det lige nu? Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Ja, hvad er nomineret? Du er nomineret til Årets Laks på Marseillesborg Gymnasium. Okay, det... Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Er du glad? Ja, lige nu, jeg ved ikke, hvad... Jeg er overrasket, jeg ved det ikke. Overrasket. Ja. Hvad, nummer? Hvad skal jeg skrive? Nummer? Vi har nu fået at vide, at lige herinde ved siden af, der er Lærke til første fest. Og vi synes, vi skal gå ind og overraske hende med den glædelige nyhed, at hun er blevet nomineret som Årets Laks. Så kom med. Der er åbent dør, så vi går bare ind. Er vi klar? Vi står her sammen med nomineret Lærke. Og Lærke, hvordan har du det med nomineringen? Jeg har det mega fint med det. Jeg vil gerne takke mine forældre for at have lavet mig.